Ham det, der, det var prøv at kigge ham der i hjørnet. Det var nej, han er også orange. Han er pink og orange. Nej, fuck dig! Fuck dig! Okay, mester! Okay, gutter og putter. Det er mig, Fondok her, og vi er tilbage med noget mere Murder Mysteries sammen med Damishan og Saki. 10 ud af 10 intro. Og nakker Fondok, hvis jeg kan lide. Okay, fair nok. Dem var okay. Der er allerede en, der er død, og nogen, der så, hvem der gjorde det. Det er ikke mig, Borg. Nej, men de kan ikke allerede dø, når den tæller ned. Det er fordi, de hopper ud over, fordi de ikke blev mordet. Og så er de sådan, nope, det blev ikke mig. Og så hopper de ud over dør. Okay, slap af, mennesker, der havde holdet. Nå, men sådan er det. Der er nogen, som bare ikke kan lide at være uskyldige. The Mission. Ja, jeg er uskyldig. Det siger jeg lige nu. Nå, okay. Oh. Ej, jeg er bange for... jeg er bange for, den er faldet af nej! Du rød. Farvel, Fondok. What? Nå, du er ikke engang, der er mor. Men jeg hoppede op, og så laggede den. Ja, jeg kan lide det. Hvor uheldig har man lov til at være? Den... Det er også fordi, du ser så skyldig ud, når du har den der fangdragt på. Ja, der kunne du godt lære lidt af mig at have politiuniform på. Men det er sikkert dig, der er morderen. Nej, jeg er ikke morderen. Der er et eller andet regnbuebarn, du løfter mig. Jeg er bange for, at du nakker mig. Ja, jeg så det lige har før. Det, jeg har det med. Hej, det er Mish. Oh, hey, Sai. Er det dig, der morder? Ja, det tror du. Og regnbuen er efter dig. Nej, han går igen. Hvorfor er der ikke nogen, der åbner, når de andre hopper over? Men lige så snart det er mig, så bliver der åbnet for faldlemmen. Prøv at hoppe over, Saki. Så kan vi se. Jeg prøver. Ja, prøv. Hold den. Sikkert hop. Sikkert hop. Hvorfor er der ikke nogen, der gider dræbe jer? Sikkert hop. Jeg tror, han står nede nu, der har morderen. Ja, vi er bare alt for mange heroppe nu. Der er 11. Han har da ikke dræbt nogen. Oh, der er guld der. Haps. Han har virkelig ikke dræbt nogen. Har han ikke det? Det tror jeg ikke. Jeg tror, at dem, som er døde, de er døde, fordi at de var sådan nogle fjolser, ligesom jeg var, og så løb over en trapdoor, eller så er de faldet ud af verdenen. Grineren. Det er da ikke sjovt. Lige da du sagde det her, så tjekkede jeg lige min hotbar for at se, om der var nogen mor der. Det kunne det rigtig godt have været. jeg kiggede også op i højre hjørne. Der er også nogen, som bliver lidt sådan utålmodige. Bad murder. Længere, når han er der travlt, der er 2 minutter tilbage, skal jeg nakke os alle sammen. Og vi har næsten buer lige om lidt. Nej. Der er en, der siger, it's a crazy girl. Men det ved jeg nu ikke helt, om er rigtigt. Altså, det kunne jo godt være Saki, der bare tager sig god tid. Ja, men så er du en af main med verdens dårligste morder. Altså, jeg har en bue nu og et skud, så ja, det ville være. Der var en, der døde. Ja, enten men døde. Var det, fordi personen faldt ned? Ja, så det er jo et stort spørgsmål. Der er en, der kommer op ad trappen der. Jeg tror ikke, det er en morder. Jo, hey, er det ikke... Det kunne godt være Crazy Girl. Der er en, der skyder efter en. Ho. Ja. Det er den anden dinosaur-pige, der har boon også. Nå, så... Dang, der er mange, der har det der skin. Det er 3 forskellige mennesker, der har det. Ja, det er det dinosaur. Jo, det er det. Hvem? Øj, The Mission blev bare hakket lige siden. Nej, hvor var det ondt. Ja. Du bliver backstabbet. Sådan. Nice, du ventede bare på. Du ville ikke engang redde ham der. Nej, jeg tør da ikke tage skuddet, hvis jeg ikke rammer. Ej, det var også godt. Det var en Saki på. En sikker sejr. Banen. Altså, jeg ved bare, nu har jeg lige lært et nyt trick til det her map, som jeg aldrig har vidst eksisterede. Nå, det med Vines? Ja. Vidste du, det var der? Ja. Okay. Hvad er du for en holdkammerat, der var... Hva? Nu er du sikkert også morder, ikke? Ja. Hvorfor siger du ikke sådan noget til os? Men jeg vidste ikke, hvor han var. Man må da ikke sige noget, når man spectator. Nej, men du skulle da have fortalt os, at man kan kravle op og ned ad vejen, så skal du have fortalt os. Jeg vidste ikke, I var sådan nogle noobs til det her map. Okay. Men så en anden ting, jeg lige vil vise jer så. Det er... Hvor er I henne? Hvis I kommer... Nej! What? Nej, jeg skød. Var du detektiv? Ja. Nej, hun er der. Okay, det er jo ikke hende med hvidt hår. Men sig, snak. Jamen, vi er døde jo. Nå. Ja, Damishan er død. Kan du dø hurtigt? Vi er godt nok dårlige i dag. Ved du, hvor jeg er? Eller ved I, hvor jeg er? Jamen, så prøv lige at se. Kender I så det her gemmested? Uti. Over til Fondok. Ja. Okay. Jeg kan godt se, at der er nogle andre, der også kender det. Det virker ikke. Altså... Ej.
dårligt gemmested, når der så man kender det. Tror du, man kan komme op her på lamperne? Den er guld. Jeg er ret sikker på, at du godt kan dø, hvis der morderen kommer hen til dig, imens der du står og prøver at hoppe op på lamperne. Er det ham i den røde, det er det ikke, vel? Nej, det var det ikke. Er det ham? Okay, du må godt... Du får to gæt, hvor vi går op og siger ja eller nej, men du skal... Er han ovenpå? Nej, du får et gæt, fordi ellers er det sted. Er han ovenpå? Det er jo ikke, om det er en person. Nå. Du bliver nødt til at gætte. Ja, okay, er det ham? Nej, han er bu. Nej, han er bu. Jeg er død. Var det ham i en hvide fyr? Var det en hvide fyr? Nej. Vent lige lidt. A player killed you. God dang it! Det var ikke engang morderen! Du løb lige op i hovedet på ham med buen, så han skød dig. Ej, men... Hvad skal der ske, mand? Det er fordi, du ser så satans kriminel ud i den bangdrag der, ikke? Om jeg hvorfor har du ikke taget en politibetjent uniform på, ligesom mig? Jeg gør det bare sværere for mig selv. Jeg har 40% på... Nå, det er fordi, vi er tre. Nej, det er fordi, vi er tre. Jeg har 47%. Jeg har 46%. Okay. Jeg bliver morderen 100%. Dreng, det er kun os tre i dag. Det er kun os tre. Hvem bliver morder, hvem bliver detektiv, og hvem bliver uskyldt? Det ville faktisk også være ret sjovt, hvis man kunne spille sådan, så det kun var... Og skrev ret mange server, ikke? Men hvis man kunne spille sådan, så det kun var os. Okay. Sådan der. Her kommer der folk ind. Det kunne også være sjovt at spille på et eller andet tidspunkt. Sammen med sådan rigtig mange, så vi sådan sidder 8 i et party eller sådan noget. Jeg ved ikke, 7 i et party. Alle for Pondus. Og så kan vi... så er der sådan stort set os alle sammen, der bliver et eller andet hele tiden. Ja. Yeah. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det vil også være voldsomt kaotisk, men jeg er uskyldig. Jeg er også uskyldig. Og på den her, jeg lærte... Fondok, han er kriminel. Nej, han er detektiv. Ja, Damien, vi skal lige op og gøre noget, som jeg glemte på et tidspunkt. Og det skal du også sige. Vi skal lige herover til den her, og så lige sige hej til Tut. Det er Tut. Nå, det er Kong Tut. Det er det nemlig. Det er Kong Tut, du. Det er ulækkert, han bare ligger der. Det er Kong Tut, du. Man ligger lige og tager en lille morfar. Nej, tak. Hvad nu? Du tog mine to guld. Nå, jeg troede lige, du skulle til at slå mig ihjel. Du går bare slået i luften, jeg er så bange. Kan I se de her to hoppers, der står herhenne? Okay, sej, der er mere guld herover. Ja, der er masser af guld, der var rendet. Han tager ikke alt sammen. Haps. Vi vandt. Fedt. Ja, men... nemt. Okay. Jamen, når skal man fyre guld ned i, så åbner der sådan en vej, ikke? Men, der er så også åbenbart to nedenunder. Nå. Så man skal faktisk fyre guld i alle fire, før den skal åbne. Har jeg lært. Okay. Og så vinder man. Ja. Ja, men du vinder ikke. Du åbner bare sådan en... En hemmelig vej, ja. Okay. Der er også parkour her, så man kan komme op. Altså, kan det kan godt være, at du godt kan lide det her map, ikke? Mm? Jeg holder stadig på, at det her map, det har jeg ikke det særlig godt med. Efter... Nå, men ikke efter det, der skete! Nå, ja. Ej, det var ret sjovt. Det var faktisk ret sjovt. Hvad? Nu er der et eller andet? Jeg er innocent. Nej. Der er en gul fætter inde med mig nu. Okay, jeg tager godt kalde den. Jeg er detektiv. Nice. Okay. Ja, er nemlig ret nice, at jeg er ham med buen. Så hvis der er nogen, der ser en morder. Jeg vil gerne over til dig. Jeg har lige sagt, det er mig, der er morderen. For nok, vi tror ikke på dig. Vi tror ikke på dig. Nej, okay, men det er også rigtig smart at sige. Det er også rigtig smart at sige, at du er detektiven jo. Hej da, Mission. Hej, Sange. Prøv lige at kigge over her på den anden side. Hej, Damien. Prøv lige at... Hej. Hvor? Lige bag dig. Lige til venstre. Eller var det stenfyren, eller hvem var det? Jeg tror det faktisk. Ja. Nej. Jeg rammer ikke. Det er uheldigt. Nej. Altså, så den lader, og så prøv igen. Han kommer op efter dig. Han kommer op efter dig. Nej, jeg rammer ikke. Nej! Nej! Ej, det er elendigt. Fondok. Ja, jeg kan se ham. Han vogter den. Simpelthen. Jeg tror, du skal nok gå efter for guld. Hvorfor spiller han sammen med hende pigen? What? Nå, sådan der. Nej, hvor er det lækkert spillet. What? Hvad skete der? Der er en, der lister sig op bagved. Sådan det var pigen, hun stod ude ved den der sten der. Jamen, de to spillede sammen. Hende foran. Men så kommer der en bagfra og nakker. Nå. De stopper buen og hakker lige ryggen. Nice. Ja. Nu er det transport. Fordok, jeg troede, det var dig, der var den onde, du dræbte mig lige der. Damien, kig bag dig, og så kigger jeg, og så dør jeg bare. Nice. Det kunne have set godt ud. Men desværre, så var det ikke mig, der fik fornøjelsen af at dræbe dig. Okay, Fondok. Det er det, ikke? Det kan være, du får den nu. Ja, der er der mor, der Fondok.
Ej, der er der en lille morter. Ej, hvor mange procent så havde jeg sagt det. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Du havde ikke sagt noget, jo. Det havde jeg ikke. Jeg siger altid, når jeg er morter, så I kan forberede jer på det værste. Hej, jeg ved ikke, hvorfor jeg løber ud af de her små gyder. Det er rigtig dumt. Det er virkelig dumt, fordi man har en 100% chance for, eller risiko for at miste livet, når man løber i korridorerne. Nej, men jeg var ikke helt derude dog. Jeg lå bare rundt ned i det der... Det der fly der. Det er fly der. Jeg er ret sikker på, fordi alle i kommentarfeltet, de siger, at det hedder X-Wing fra Star Wars. Jeg er ret sikker på. Jamen, er det ikke også bare hele mappet, der er Star Wars? Jeg er døde. Jo. Jeg ved, okay, jeg ved ikke, hvad det er. Det har man en rød strip. Der har man en rød strip. Snak ham. Jeg har ikke nogen boomans. Jeg tager en transport. Farvel. Der står fem mennesker og kigger på, at jeg er død. Der må være en af jer, der har en bue. Jeg har kun tre guld nu. Ja, det er ikke noget guld. Er du levende? Ja. Nå, ham der har buen. Kig op på ham, den gule Simpson, sagde han. Nå, de vinder jo. Morderen også? Ja, de har samme skin. Har de det? Så det gør jo ikke. Nej, det har de, ja. Ej, okay. Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Ej, jeg kan ikke finde så, så faker han bare, at han skyder efter ham. Puh. Er du også der? Er begge to døde? Nej, jeg er lige ude. Jeg står bare kigge. Altså, jeg vil sige, I skal selv gå og samle guld, fordi detektiven, han gør ikke. Nej, jeg er død. Detektiven gør ingenting. For hvor meget guld har du? Jeg har 4. Du skal til at skylde. Åh, han er der. Jeg så ham. Blup. Blup. Jeg er lidt bange nu. Han laver noget ninja-like nu. Nej. Please. Please don't kill me. Jeg hørte, der var en der døde. Jeg ville være bange, hvis jeg var dig. Jeg er også bange. Jeg gemmer også fordi mig. Også fordi ham den gule. Du skal ikke være tæt på ham den gule. Det er rigtig dumt, det du laver der. Hvad? Mig? Hvem? The Mission eller mig? Nej. Jeg er død. Prøv at kigge lige op til højre. Til højre? Ja, lige op til højre. Op og op. Nå! Ham der, han spiller på holdet sammen med morder. Yeah, jeg er væk. Men der er ikke noget guld her. Han er forlidt dig! Ripperne. Jeg kigger ikke. Nej, hvor heldigt. Det er sådan tredje gang. De er tre. Giv mig nu en bue, mand. Hvorfor? Giv mig noget guld. Jo. Det er en orange fætter, har også en bu. What? Okay, galt, de er bare et lille skamerhold, altså. Hvorfor? Ja, der er noget guld, så jeg kan dræbe ham. Det var da helt utroligt, så uheldig jeg er med det her guld i dag. Hvad er det, du kan også få en bu, og så kan du skyde ham den gule. Nej, det er ikke ham. Det er ikke ham, Fandak. Det er en orange, det der. Der var en. Jeg mangler et guld. Ja, sådan der. Yep. Sådan der. Okay, hvor er han? Det han var rød stribet, ikke? Rød det er Finn Holger, vi er ude efter her. Ja. Hvad? What? Nej, det er ikke ham der. Nej. Det var. Altså, hvis de spiller sammen tre mennesker, så må vi også. Hvad sker der? Der var han. Han nakkede detektiven. Han nakkede sin ven. Nu er de begyndt nej! At råde hende. Nej, så kommer jeg ikke. Nej, han rammer heller ikke dig. Det er simpelthen umuligt. Fandak, hvorfor løber du ikke efter buen? Fordi jeg er bange. Bare løb, Fandak. Løb rigtig hurtigt. Rigtig hurtigt, rigtig meget. Det er smart, det der. Okay, hvor er han? Og så buen. Ja. Hvor ligger buen? Ligger ovenpå. Ovenpå? Der, hvor du kigger. Ja. Nej. Nu kan han finde mig. Ja, men der er hele tre tilbage, så det går nok. Okay. Det er din, Fandak. Ja. Nej, den er hjemme. Ja. Op og hop. Jeg kan ikke. Hvordan kommer man derop? Sådan der. Hey. Hvordan i alverden kom han derop overhovedet? Jeg kan ikke se noget ved den der skrift. Hvor er han henne? Det er en, der 4 sekunder. Han når ikke at nakke dig. Bare gem dig, Fandak. Gem dig. Dårlig morder. Nice. I vil spille Fandak. Tak. Det var så lidt. Endelig så vinder vi. Sådan. Det er sejrskurs. Direkte sejrskurs. Det kan jeg lide. Det er dejligt bedste far. Nej, så er det helt kort igen. Det her mapping. Mm-hmm. Jeg tror kun, jeg har tabt på det. Stort set alle gange, jeg har spillet det. Det er ikke rart. Og jeg kommer nok til at tabe det igen nu. Jeg er uskyldig. Jeg håbede lidt på at blive morder denne gang, men jeg er uskyldig stadig. Jeg er også uskyldig. Jeg har kun været uskyldig.
Ja, indtil videre, men hvad er du nu for nok? Udskyldig. Okay. Jeg er altså uskyldig. Er det, det er ikke mig, det er Mies. Nå, hvor skræmmer det, Mies. Han den røde, han ser så voldsomt aggressiv ud, det siger jeg bare. Ja. Og der er ham den røde. Er det ham den røde? Ja. Oh, sådan! What? Hvem var det? Jeg prøver, om den må han løbe på. Han er altså bare en, der lignede... Ja, han skulle... Åh, nice dimension. Du var detektiv. Ja. Hvorfor siger du ikke sådan noget til os? Ja. Nej, jeg troede, det var ondt, så ikke? Jeg var rimelig sikker. Nej, jeg caller det. Nej! Nu må man have lov til at være her. Sank, om jeg er ondt. Nej, jeg caller det. Du skræmte mig. Du skræmte mig. Jeg gik og sagde, tror du, jeg havde gjort det, hvis det var jeg detektiv? Eller morder? Ja, det kunne du godt have gjort. Prøv at dame, hvis nu bliver vi to lige sammen, bare os to, ikke? Nej. Ej, så nu er Sark i morder. Det er mig. Nu skal vi altså bare have det guld der. Det kunne du godt finde på at sige, hvis du var morderen eller. men hvis jeg var morderen, havde så løbet væk. jeg tror, du havde nakket mig sekundet, der ikke var andre i nærheden. Præcis. I alle sammen tager der var en, der døde. Der var en til, der døde. Jeg tror måske, det er en creeper-fyr. Halv creeper, halv robot. Oh. Jeg ved ikke, om det er ham, men jeg synes bare, han er så skeptisk ud. Ja, han ser meget skræmmende ud. Hvor han er. Ja, det er godt. Hvor han gemmer sig derovre i hjørnet. Han står der i hjørnet. Ja, jeg ved ikke. Men er han ikke sammen med en derovre? Hvad laver han? Hvad er han det? Hvad laver han dog? Han står og slår til glasset. Han vil gerne ud af den her verden. Ja, det ser ret morderagtigt ud. Ja. Det synes jeg, det gør. Hvorfor? Hvad laver han der? Okay, jeg tror ikke, det er ham. Er du sikker? Nej. Han samler kulder og prøver bare at forvirre os. Ja, jeg synes også, han ligner en, der gerne forvirrer fjenden. Der kommer også en der er helt sort hår. Det er ham. Sort mand med blåt hår. Okay. Sort mand med blåt hår. Så jeg kan være meget kulde, har du? Ja, jeg tror. Okay, godt. Jeg er død. Jeg gemmer mig et sted. Sort mand med blåt... Ja, okay, han løber efter os nu. Det er ham dernede, Damage. Hvor? Er han henne i korridorerne, eller hvad? Ja, han løber lige efter dig, Damage. Det er ham. Jeg hørte nogen dø. Ja, nakkede han dig? Nej. Sort mand. Det er ham. Han er ham der. Nej. Det er to forskellige sag. Er det det? Ja. Det er rigtig dumt. Jeg så ham. Jeg så ham også. Jeg løber bare. Vi ses streng. Hallo, Lykke. Okay, han er ude i korridorerne. Okay. Jeg er i det store rum igen. Okay, jeg er også i det store rum. Okay, jeg kommer ud til jer. Jeg skal bare lige have noget guld. Jeg har 5 stykker guld. Ja, jeg har kun 1 stykke guld. Jeg har også kun 2. Og jeg så Saki der. Jeg ser ham med buen, det er en hinde. Jeg ser ham med buen, det er en hinde. det gør jeg også. Han kommer der! Ja, hinde med buen er der. Jeg sørger for ikke at stå i vejen. Please. Jeg tror, jeg så ham. Nej, så står lige foran mig! Jeg fik et chok, fordi jeg var EF5. Er det ham der? Der med buen, gør noget! Saki. Nej, jeg rammer ikke. Har du ikke den permanente? Pis på! Jo, han kommer nu. 3, 2, 1. Vent om. Nej, hvordan skyder jeg ham ikke lige? Det forstår jeg ikke. Der slipper jeg den altså. Lige når han er på dig. På et bang lige skallen rammer jeg ham i maven. Lige skallen over maven samtidig. I en pil. Ej, what? Ja, det er det, jeg siger. At kaste kniven er meget bedre end at kaste, eller med at skyde en pil og en bue. Åbenbart altså. du kan se en damage. Du kan se ham. Sådan der. Du dør. Nej! Ja. Den! Ja. Jeg skød! Sådan nøft er det svært. Så må man da lige skulle lade det også, eller noget. Jamen, det skal man også. Du skal også lade svært. Ellers så skulle de bare have gjort sådan, så man rent faktisk godt kunne, eller ikke ville sætte en cooldown på buen. Eller noget. Ja, eller så bare... Ellers skulle vi være bedre til at ramme, men det er da meget bedre, når det er spillets skyld, ikke? Detektiven kan... Jeg synes også, at de skulle have et svær, fordi jeg synes, det er nemmere at ramme med et svær, end med en bue. Det er det. Ja, men det ville så ikke være forvirrende. Jo. Nå, men så kunne man lave sådan et texture til... Ej, det ved jeg ikke, så det var ligesom sådan en pistolting. Ja, det ville være voldsomt, men det ville man godt kunne. Ja, eller sådan, at man kaster nogle håndjern, ikke?
Taget til fange. Rigtig god håndlær i andet. Den kan jeg godt. Den er det flyver gennem luften. Begge de to sidste står og camper. Og nu er der kommet bas på. Åh oh, ja. De står jeg har det på fornemmelse, at det her... Og Morten kan også bruge de der escape ting. Ja, det når de tager guld. Ja. Ja, det er skidt. Ja, det er rigtig skidt. Det var det, han gjorde nemlig, hvor han var efter Funder. Det var i sidste game, tror jeg. Hvor jeg blev rigtig bange. Han når det ikke. Dem. Vi vinder. Ja, jeg tog en. Bup! Nice! Oh. Nemt, så står de bare og stiger på hinanden. Kan jeg nakke ham efter tiden? Nej. Nå, okay. Nice. Sådan, dreng. God sejr. Jeg tror ikke, det var vores skyld, vi vandt. Jo, selvfølgelig. Selvfølgelig. Helt kort igen. Nu er det, vi redeemer os selv. Er det når det? Når vi vandt os sidst, vi spillede den. Ja, ja. Det var Damis, der bare nakkede den allerførste og den bedste. Jamen, han er jo ja. God til det der. Han er jo detektiv. Sådan. Jeg bliver detektiv igen. Ej, det gør jeg ikke. Men altså... Jeg er så dybt skuffet over, at jeg ikke bliver noget hyggeligt. Jeg... laver en ny challenge. Nu har jeg lavet aldrig innocent challenge, eller aldrig uskyldig challenge. Nu laver jeg kun uskyldig challenge. Sådan har jeg det også. Men jeg synes, ved ikke, hvad jeg skal gøre. Nogenlunde procenter. Men... nej, for nok det er dig, der morder. Jeg tror ikke, at det har noget at gøre med de der procenter, fordi at selvom du har en høj procent, så er det sådan lidt lige meget. Synes jeg. Altså, jeg har haft det helt op til 20%. Okay. Han går bare og skræmmer Damis, det har jeg det rigtig grineren med. Og der er Ninja Turtle. Hvad ja, er det, den... Det er den pinke Ninja Turtle. Ja, jeg tror ikke, den findes. Jo, den meget kendte, meget pinke Ninja Turtle. Han har en bue. Hvad snakker I om? Har det? Der er en af dem, der er purple. Ja, det altså, er Donatello, men det er ikke ham. Ham der er der skrigende pink. Det kan jeg da se. Hvem? Må? Ham der, prøv at kigge ham der i hjørnet. Det var nej, han er også orange. Han er pink og orange. Nej, fuck dig! Fuck dig! Okay, mester! Jeg er over altid indsendt. Liv over for mine bedste venner, for nok. Jeg vil sige han. Det vil sige han. Det vil sige han. Snak, for nok. Nej, det vil sige han. Jeg troede, jeg var smart at gemme mig der. Så vender du dig om. Nej. Nå, jeg lukker ham lige hen til detektiven. Det var ret sjovt. Det var faktisk rigtig sjovt. Så, for nok, please. Er det? Vend om, spiller! Spiller nok, for nok! Det er også vildt, der ikke kommer en lyd. Prison-drakken. What a shot. Der er egentlig bag mig. Der er 2,5 minutter. Ej, det er et easy win for Thunder Gaming, det der. Nu er det... Ej, jeg ramte ikke. Hvordan kan jeg ikke ramme? Skyder den bare fuldkommen lige ud, det er svært, når man skyder. Ja, men det tager noget tid for den der... Ups. Okay, jeg troede lige, han fik dig. Jeg skulle lige til at sige, what? Nej, jeg styrer på det. Jeg har været morder før. Jeg kan godt lide at... Ja, okay, mester. Jeg er hele tiden morder. To tilbage. Hvor er de henne? Der. Boom. Okay. Så har vi et kompas. Nej. Med to minutter? What? Ham den sidste, han fatter ingenting. Hvor er han hen? I nærheden af noget for i hvert fald. Jeg prøver lige at kigge ovenpå, fordi det der kompas, det forvirrer mig benen. Det gør gavn. Han er derhen. Bup! Nu faldt han ned. Sådan der. Nej, okay. Nej. Super. Dejligt. Ja. Det var vi skulle have lagt med. Vi skulle have lagt mærke til Fondring, han begyndte at beklage sig for meget der i starten. Og være for stille, når det var, vi gik og snakkede om detektiven, og lige pludselig meget gerne ville se den pinke Ninja Turtle. Det kunne jeg godt lide. Det kunne jeg rigtig godt lide. Ja, det er da nok det sjoveste. Jeg har nogensinde prøvet, at Fondring bare hader sine venner, Fondring, ikke? Er det... Nej, nu må det simpelthen stoppe! 13% chance, jeg bliver ingenting. Det værste er, at jeg blev... Har du 17? 17. For hvad? Detektiv eller morder? Morder? Ja, jeg skal ikke være en anden Damis. Det er Damis, der er morder. Er det det? Det er det, ja. Damis, gå væk! Damis! Jeg er 13, du skal også være bange for mig. Demission, hvor er du henne? Det er fundet igen med 1% eller sådan noget. Det kommer bare smadret os begge to. Jeg er blevet detektiv. Gjorde du det? Ja.
Åh, Fondak, det er ikke mig. Nej, jeg så det. Jeg hørte også lige. Jeg stod og sigtede på dig, så. Det er vel hver mor, der ville have sagt det. Og det kunne faktisk være ret smart, bare gå over og skræmme jer, og så lade som om, jeg ikke var morter. Og en er død. Ja. Var det Darmish Boy, der stod bag den? Nej, han står heroppe. Okay. Eller så skulle han... nu faldt jeg ned. Hvad med ham derovre? Han ligner døden. Kunne han ikke ham lille af fyr, der kom op der? Han er bag os nu. Han slår ud i luften. Nej, det er døden jo. Det er døden. Nej, jeg tror ikke, det er svært nu. Jeg så ham i øjnene, sagde Det skal du ikke gøre. Aldrig kigge døden i øjnene. Er han er inde i det her rum et eller andet sted. Det tror jeg også, for det jeg tror kun, det er sådan en, der er død. Det kan også være... Ja, du bliver meget stille nu, synes jeg. Der kommer en der, der kommer en ny ind i rummet. Rigtig, rigtig grim mand med ISIS-trøje på. Rigtig måtte el på maven. Skal den nye... Han savlede mod vin. Ja, han har... Ja, mm. Og der er det, jeg bliver hakket lige i hovedet. Hvordan jeg ser han ud? Hvordan? Jamen, jeg siger jo lige, hvordan han ser ud. Så skal du lytte efter. For det er ham den nye jo, med den der ting i hovedet. En ting i hovedet? Ej, come on, jeg beskrev hans tøj. Er det ham der, fodboldfyren? Come on. Demetian, hørte du ikke noget af det? Nej. Jeg har hørt is. Ej, hvor er det Nej, det er tæt på, du hørt is. Oh. Jeg så sværd flyve. Ja. Hvor er han? Oh, der. Ja. Ja. No. Nej, så rammer jeg ikke. Nej, for nok er færdig. Og der er en, der lader menneskeskjold. Er du sindssygt, han er dårlig? Yes! Nej, hvor er han dårlig. Yes! Kig, hvad der står på hans tryk. Kan du se det? L eller sådan noget. Der står easy. Det er på maven, hvor der står L. Nå. Rigtig grim grøn trøje fik jeg også sagt. Var det den sidste kamp? Nej! Nå. Nu vil jeg lige blive morder, det vil Davis også, fordi vi har høje procent. Nå, jeg har 1% på begge ting. Det er enten mig eller Davis, der er morder nu. Ja. Det er klart. Ja, fordi... og Damis og jeg siger ingenting omkring, om vi er mord eller ej. Jeg siger bare, at... Okay, Damis, vi må ikke sige, hvad det er, vi er, fordi der er en af os, der er mord. Den er 100. Okay. Ja. Så Funder kan man bare leve i uvidsheden, om han bliver slagtet af en af os på et tidspunkt. Åh. Ja, jeg leder efter jer. Hvem tror du, det er, Funder? Tror du, det er mig eller Damisian? Jeg står lige her, Funder. Gider du godt? Gider du godt? Nej, jeg faldt ned! Hvad er der, Dennis? Okay, der er en, der dør, der er ikke nogen af os, der står bag det. Altså, hvad er det for noget? Godt. Vi er to skyldige, for nok. Det igen. Hvor mange procent chancer havde du? Med mig? Nej, for nok. Det er Damish. Jeg havde 15. Du havde 15, jeg havde 13. Ingen af os to, ikke? For nok. Kan du se, hvor sure vi ser ud? Ja, det ser virkelig super. Prøv at se, hvor jeg er kommet op. Jeg kommer herop. Jo, det synes jeg bare er rigtig flot. Der kan morderen jo nok ikke nå dig med, med sværdet, han bare kan kaste op i hovedet på dig. Det er tæt på, gør det ikke? Jo. Jo, det er ham den nede med det sorte hår. Er der nogen af os, der har boon? Sort hår og... Ja, jeg kan godt se ham. Ja. Sygrå. Yay, vi vandt. Igen. Skal vi lade det være det sidste, så er der ingen også to, der bliver morder. Men måske gør vi næste gang. Jamen, det kan jo være. 100%. Sådan. Hej, Fondok. Hej, Saki, og hej, Damishian. Hej. Hvorfor lyder du så skuffende? Vi er lidt sure på dig. Bare ikke særlig godt med at tabe til dig, Fondok. Ej, jeg synes, det var sjovt. Jeg var godt lige at gå og nakke jer. Det må vi gøre noget mere. Altså... Ja, det var da bare det sjoveste hele tiden at være uskyldig. Ja. Så jeg er ikke engang... Nej, jeg var detektiv på et tidspunkt. Så mit skin antyder, og du var morder som dit. Det er perfekt. Ja, det er faktisk. Ingenting, fordi han ikke magtede at skifte skin. Jeg var detektiv, så ikke? Nå, okay. Men jeg husker det, som om jeg fightede, da jeg var detektiv. Var du ikke morder på noget tidspunkt? Nej. Så jeg var faktisk den eneste, som var begge ting? Ja. Ja. Var du begge... Ja, ja. Hvad er det, du har betalt ind på den her server til at blive alt muligt specielt? Lige efter jeg havde været morder, så blev jeg detektiv. Ja, det var det, hvor du prøvede at nakke mig jo. Ja. Det var ret godt. Jeg vil bare sige, det her det nederen, jeg håber på, hvor et eller andet tidspunkt, når Hypixel vælger at acceptere vores anmodning om at få YouTube rank, så vi kan få højere procenter. Hvis I også synes det, så må I meget gerne, lad os bare kunne lide videoen, så må I gerne give den et like, og så må I gerne skrive nederen, hvis I gerne vil se mere. Kan I have det rigtig godt indtil næste gang?
Farvel. Farvel. Hej.